Stats- og regeringschefer fra de 17 eurolande er lige nu i fuld gang med forhandlinger om, hvordan EU kommer ud af gældskrisen. Uenighederne er faktisk så store, at der er blevet lynarrangeret et nyt topmøde på onsdag. Foreløbig er landene enige om at øremærke 3.300 milliarder kroner til en redningsfond. Diskussionen går nu på, hvordan der kommer mest ud af pengene. Tyskland ønsker en stram styring af pengene. Frankrig ser gerne nogle løsere rammer. De er også blevet enige om en bankpakke på op mod 750 milliarder kroner. Her er spørgsmålet, hvor pengene skal komme fra. Og så er de også enige om, at europæiske kreditorer skal acceptere, at den græske gæld bliver yderligere nedskrevet. Hvor meget er indtil videre uafklaret. Og de kreditorer er blandt andre de europæiske banker. Derfor har Europas ledere brugt det meste af dagen på at diskutere, hvordan man skaffer ekstra kapital til bankerne, så de bliver bedre polstret, også i fremtidige kriser. Og landene er endnu langt fra enige om, hvordan det problem skal løses. Wir werden Sorge dafür tragen, dass die Entscheidungen, so wie sie zu fällen sind, am Mittwoch auch wirklich gefällt werden können. Das muss mit Sorgfalt geschehen, das muss auch mit wirklich Akkuratesse im Detail geschehen und gleichzeitig mit großer Entschiedenheit. Tidligere aften der talte jeg med statsminister Helle Thorning-Schmidt og spurgte, hvad det nøjagtigt er, landene ikke kunne blive enige om i dag, siden der nu skal holdes endnu et topmøde på onsdag. Det vi står overfor, det er en meget alvorlig situation. Der er gældskrise i Europa, og i særdeleshed i Grækenland er der gældskrise. Det er primært eurolande, der skal være med til at løse det, men vi andre skal også påtage os nogle pligter, blandt andet i forhold til bankerne. Det kommer ikke til at berøre Danmark særlig meget, men andre lande skal gøre noget i forhold til bankerne. Og i den situation er det vigtigt, at alle 27 medlemslande mødes, og det gør vi altså så på onsdag. Hvad er stridspunkterne lige nu i det her? Der er forskellige stridspunkter, og i forhold til rekapitalisering af bankerne, som det hedder med et fint ord, er vi meget, meget tæt på en løsning. Men det er altså den sidste del af det, vi skal være med til at beslutte på onsdag. Eurolandene er også en diskussion. De diskuterer, hvad der skal ske med Grækenland helt præcist. Det er jo så deres både pligt og ansvar at finde gode løsninger på det, men vi andre skal altså også påtage os noget af ansvaret, og det drejer sig om bankerne. Er det ikke et dilemma, Helle Thorning-Schmidt, at eurozonen ser ud til at tage de helt store beslutninger, og af gode grunde står Danmark jo uden for de drøftelser, men det kommer alligevel til at påvirke os, eller det får jo stadig konsekvenser for Danmark? Der er ingen tvivl om, at de europæiske lande påvirker hinanden, og det kan vi også se nu, at når der er gældskrise i et land, så påvirker det alle lande, og det er også derfor, vi skal finde nogle løsninger i fællesskab. Men eurolandene, de påtager sig et særligt ansvar. Det er jo dem, der skal skrabe penge sammen til at hjælpe blandt andet Grækenland, og der står vi udenfor. Og derfor er det vel ikke sådan unaturligt, at de mødes af og til blandt eurolandene og tager nogle beslutninger. Men det, der er vigtigt for Danmark, og det jeg har sagt i dag på mødet, det er, at hvis der skal træffes beslutninger, som berører Danmark og berører de øvrige lande, så skal vi selvfølgelig være med ved bordet og være med til at tage de beslutninger. Det er der stor forståelse for, og det er jeg glad for, at jeg kom herned og sagde i dag. Alle er enige om, det er sådan, det skal være. Og lad os lige kigge nærmere på den krise, som stats- og regeringscheferne forsøger at løse. Problembarnet, det er Grækenland, som står på kanten af en statsbankerot. Indtil nu skylder grækerne over 2.600 milliarder kroner. Men nye prognoser spår, at landet har brug for op mod 3.300 milliarder kroner inden 2020 for at klare skærene. Pengene skal komme fra dels eurolandene, dels bankerne, som i dag har græske statsobligationer. Og i Danmark rammer det blandt andet Jyske Bank, som har græske obligationer for over 0,5 milliard kroner. Herhjemme er der enighed om, at der er behov for politisk handlekraft. Spørgsmålet er bare, om krisepakken er tilstrækkelig. Danske Bank i dag i spændt venten på nyt fra topmødet. Regeringscheferne skal vise, at de kan og vil løse gældskrisen. Vi vil gerne have politikere, der kommer med løsninger på nogle af de problemer. Om det så er ryger til lidt til den ene side og den anden side, det er ikke så afgørende. Afgørende er, at de store klumper bliver løst. Handlekraft havde de nok af for 12 år siden, da de besluttede sig for euroen. Nu bringer en af arkitekterne bag den økonomiske og monetære union en efterlysning. Nutidens europæiske ledere skal ligeledes træde i karakter. Det er hastende, fordi der er så meget uro på de finansielle markeder, og så meget påvirkning også af lande, som ikke burde være påvirket, som er fundamentalt solvente, men de har nogle likviditetsproblemer. Men de kan udvikle sig til at blive egentlig alvorlige problemer, hvis ikke man finder en løsning ret hurtigt. Men der er også de økonomer, der ikke tror på redninger med krisepakker på topmøder. Det er for småt og for sent.
Argumentet er her: nordlige eurolande som Tyskland, Østrig, Holland og Finland med økonomien i orden, driver mere og mere fra de svage økonomier, ikke kun i Grækenland, men også Italien, Spanien og Portugal. Hvis det, der bliver aftalt nu på onsdag, er noget, som minder om det, man har kunne læse om i avisen, jamen så går der ikke et halvt år, før at vi mødes igen. Men, siger eurotilhængerne, konstruktionen er god nok, hvis altså bare sydeuropæerne holder løfterne om at betale af på gælden. Det ser ud til nu med de planer, der er lagt allerede inden for det sidste år, at man har mekanismer nu til at sikre, at kriser ikke gentager sig på den måde, det er sket. Der kan ikke ske andet end, at gælden vokser, og det løser man jo ikke ved at give dem, hvad skal man sige, et midlertidigt tilskud. Men alternativet til krisepakken er skræmmende. Græsk bankerot kan hive andre med sig. Bankerne kan ikke betale selv, og det vil sætte sig spor, også i Danmark. Hvis ikke man får løst de her ting, så kan vi gå igennem en årrække med meget, meget lav økonomisk aktivitet, både i Danmark og i Europa. Og det vil sætte sig i arbejdsløshed og i måske også det danske ejendomsmarked. Men indtil det modsatte er bevist, tror han altså på euroen og enighed om krisepakken. Olav Christensen, nu har de europæiske lande så 2 arbejdsdage mere, inden statsregeringscheferne mødes igen på onsdag. Hvad er det for et arbejde, de har foran sig? Ja, det er jo først og fremmest at få gjort det arbejde færdigt med bankrekapitaliseringspakken, som den danske statsminister talte om, og hvor man er kommet ganske langt. Men så er der altså hele det store spørgsmål om, hvordan eurolandene vil løse krisen omkring Grækenland. Og der har vi både problemet med den store fond, de har fået lavet på 3.300 milliarder kroner, som de gerne vil have til at kunne gøre endnu mere, end den kan allerede i dag. Og der er Frankrig og Tyskland stadigvæk meget langt fra hinanden. Og så er der et helt afgørende element også, nemlig at man skal overbevise de private investorer, der har købt obligationer fra Grækenland, om at de skal tage en meget, meget stor nedskrivning af deres tilgodehavende. Og der går forhandlingerne mildest talt ikke særlig godt indtil nu. Eurolandene, de mødes jo netop nu her til aften. Hvordan går det med arbejdet? Det ved vi ikke, men jeg tror godt, vi kan sige, at der kommer ingen afgørelser i aften, fordi de spørgsmål, der er på bordet, det er nogen, som er meget, meget tekniske. Så derfor så tror jeg, at man sidder nu omkring bordet, så finder man ud af, hvad er det for nogle opgaver, man kan sende sine embedsmænd og teknikere hjem for at arbejde med i de kommende dage, for så forhåbentlig at kunne mødes igen på onsdag, og så lave den løsning, som hele Europa, bankerne og også befolkningerne rundt omkring håber på, for at kunne få den her krise overstået og få skabt noget vækst igen i Europa.